Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag har jeg tænkt mig at vise mine kæpheste. Så ja, lad os egentlig bare komme i gang. Og ja, nu siger jeg det bare lige. Undskyld for, at jeg ikke lige har uploadet så meget. Det er fordi, jeg skulle til Jylland, og ja, jeg skulle en masse ting. Derfor nåede jeg ikke lige at uploade i ret lang tid. Men så gør det i dag. Ja, det bliver en god video i dag, håber jeg. Hvis du ikke har gjort det, så husk at like og abonnere til min kanal. Nå, lad os egentlig bare komme i gang. Først så har jeg købt hende her. Hun hedder Safari. Hun er springhest. Og jeg kan ikke helt huske hendes race. Og hun er en pige. Og hun er sygt sød. Hun, når man skal hente hende på hendes fald, kan man godt finde på sådan at løbe lidt væk fra hende, fordi hun ikke ret gider ind. Men hun er ret sød, når man så først får hende ind. Hun er 12 år gammel, og jeg kan heller ikke helt huske hendes fødselsdag. Jo, det kan jeg faktisk godt nu. 5. maj. Så hun blev 5 for lidt tid siden. Nå. Videre til hendes udstyr. Så til hendes ridegrim, eller normal grim. Så har vi den her pengegrim. Ja, man holder den sådan her. Sådan rundt om hovedet. Ja. Og så er tøjlerne her, de er gule. Og så har hun også den her mega fine hud. Den er blå. Og den har jeg købt i Jylland til et hestestævne i 1,20 meter. Så kan man købe den her til kæpheste. Super cute. Ja. Den har jeg købt til hende. Og så har jeg også købt den her anden. Eller så har jeg ikke købt. Jeg har de her ting. Og så har jeg den her anden tøjle. Den er pink i stedet for. Og så har jeg det her mega fine træktår. Det er også pink. Så det ikke behøver at være så langt. Så kan man sådan binde knude på det. Men ægte, så er det sådan herfra. Og okay, jeg kan vise det sådan her. Det er ret langt. Ja. Så det var hendes ting. Lad os komme videre til den næste pony, jeg fik. Bagefter Safari, så fik jeg Storm. Han er 7, så ikke ung, men heller ikke gammel. Så altså, ja. Han er fjordhest. Han er en dreng. Bare lige så lidt nemmere, jeg har kun én pige, og det er Safari. Ja. Fjordhest. Og han er dressurpony. Faktisk en pony. Ja, ikke hest. Han er ikke særlig stor. Kan I se det i forhold til min hånd? Ja. Ja. Det er ham ved til hans udstyr. Så først som boxscreen, så har han den her. Ja. Den har han som boxscreen. Den er ikke så stor, fordi han er jo heller ikke særlig stor. Og så har jeg også en lille fin hud til ham. Ja, den er også super cute, og den passer til ham. Og vent, jeg glemte faktisk lige Safaris ridegrim, så den henter jeg lige at vise. Og det er Safaris, det er den anden pony, eller hest, der var sort. Og Safaris boxscreen, den er her. Den er faktisk også pink. Ligner præcis den samme. Jeg skal lige hurtigt spænde den her, fordi den er alt for løs. Så ja. Undskyld det, fordi jeg har lige en familie, der spiller noget under. Ja, jeg lukker lige min dør.
I sætter lige den her på plads. Ja, så sådan, det var hans. Men videre til Storm igen. Storm har faktisk også et træktøj. Det her, det er et rødt et. Ser ikke lige super stort ud. Eller jo, det er det. Men det er også fordi, jeg også lige har bindet en knude på dem. Så ja, videre til næste hest. Han er en hest. Han kommer fra mærket Cheval Royal. Ja, det er lidt svært, men jeg håber, I kan se det. Der står Cheval Royal. Han er en hest. Han hedder Foxy. Han er en dreng, og han er springhest. Så ja, videre til hans springhest. Jeg glemte, han er 9. Så han bliver snart 10. Han bliver det til den 30. oktober, så dagen før Halloween. Ja. Videre til hans udstyr. Så der har vi hans boxcream. Den er sådan en lille en her. Lige nu har jeg den lige åben. Jeg kan lige hurtigt prøve at lukke den. Sådan. Ja, den lille boxcream, hvor der faktisk også står Cheval Royal. Det er lidt svært at se, fordi det er guld. Ja, jeg siger bare, det er fake guld. Det er ikke rigtig guld derpå. Ja, den har han. Det er hans boxcream. Og så har han den her. Det her er sådan rigtig Martin Gall hovedtøj, hedder det. Så sådan den der på næsen og den her på brystet. Den her på brystet. Ja. Det er Cheval Royal hovedtøj. Og så har han faktisk også det her træktøj. Det er sort. Og så har han den her grine. Den har ingen næserem, hvis I ved, hvad det er. Og den har den her, jeg ved ikke helt, hvad de hedder, men det er de der pandeting, man sidder sådan her. Ja. Og så har han det her dækken. Det har en storesøster lavet til mig. Det er dækken. Ja. Så videre til næste hest. Så som næste og sidste pony jeg har jeg Moonlight. Jeg ved ikke helt hans race, men jeg ved i hvert fald, at han har stridman. Kan I se det her? Yes. Stridman. Han er super sød. Og han har altså øjne. Se. Måske lidt tidligere her. Ja. Det. Og så, ja. Hedder Moonlight. Han er snart 5. Til den 3. december. Så bliver han 5. Dressur pony. Ja. Glemmer noget navn. Moonlight. Dressur pony. Kan ikke helt huske hans race. Og ja, det tror jeg for det. Videre til hans udstyr. Han har faktisk kun 2 ting, men han deler også lidt sådan med Storm, fordi de er lidt samme størrelse. Så først har han den her mega fine boxcream. Den er ikke så stor. Ja. Den er mange farver. Og så har han faktisk også et Cheval Royal hovedtøj, men det er kun på næse og sådan her. Yes. Det var faktisk det for den her video, så jeg afslutter den af nu. Kan I have det godt? Ses i næste video. Det kan være, jeg har sagt det før, jeg sagde det i starten af videoen, men det kan godt være, du har glemt det. Husk at like og abonnere til min kanal, så vil jeg blive så glad. Please. Hej hej.